Der kommer granater, der kommer mange, og de rammer midt i vores patruljebase, og så til sidst er der bare stille. Og det, jeg oplever som min hårdeste mission, det var som FN-observatør i Mellemøsten 2006-2007, hvor Israel går i krig med Sydlibanon eller Hezbollah, og hvor vi står på Blue Line, som er en kilometer fra grænsen ned i det sydlige Libanon. Fantastisk område, det er smukt, det er dejligt at operere i, folk er generelt flinke og venlige. Hezbollah går ind og kidnapper to israelske soldater, og så eksploderer det jo fuldstændig. Det er godt nok en kort krig, kan man sige, det er 34 dage, men der står vi på Blue Line, og gradvis eskalerer det. De tager ikke meget hensyn til, at vi er FN, selvom vi gør opmærksom på det igennem vores forbindelseofficer det ene og det andet. Og på et tidspunkt så har vi en italiensk observatør, der bliver skudt i ryggen, og vi prøver at få ham med det værket ud, først med helikopter. Jeg siger, Lars, I er fuldstændig rødne i hovedet, vi flyver ikke derind, hvor de bomber. Så prøvede vi med et armeret køretøj at få det ind og kunne hjælpe os med at få ham ud. Og de ringer så 10 km fra patruljebasen og siger, Lars, har du set, hvad der kommer af bomber og granater? Vi tør simpelthen ikke køre derind. Så det ender med, at til trods for, at han er skudt i ryggen, benene er væk på ham, så fører vi ham op på en båre og mokket ind i en firehjulstrækker, som heldigvis stadigvæk kan køre. Og så kører vi simpelthen ned igennem et tidligere minefelt, hvor israelerne har lavet et spor. Så det er en af dem, hvor alt, hvad man har trænet på, lært igennem hele sit soldaterliv, hvor det virkelig kommer i spil. Og hvor jeg er glad for, at man trækker bare værktøjerne op af rygsækken. Det er ikke noget, man skal sidde og vente på, at de begynder at virke, at de er der. Men vi får Roberto over på den anden side, og efter meget transport, tager israelerne sig af ham, får ham ind i en helikopter og får ham løftet ud til Haifa, hvor han kommer på hospitalet. Men da vi evakuerer vores patruljebase, fortsætter israelerne og Hezbollah med at slås. Og det eskalerer så yderligere, og så til sidst, 3 dage senere, bomber man desværre patrulbase Kiram, og jeg mister 4 kollegaer deroppe. Og jeg har ikke været en dansk enhed med tab på den måde, men jeg kan godt forestille mig, hvordan de har det, for vi var 52 observatører, og vi mister næsten 10% af vores styrke med det her ene slag. Og det var frygteligt, og vi kunne ikke komme til dem, og vi mistede bare radiokommunikation. Så i en del timer, der kunne vi bare høre over radioerne, der blev kaldt, og de svarede ikke længere. Og deres sidste meldinger var, der kommer granater, der kommer mange, og de rammer midt i vores patruljebase, og så til sidst er der bare stille. Og det ender så med, at der bliver lavet en aftale med både israeler og libaneser om, at I må lige droppe og bombe i det her område et stykke tid, og vi må ind og se, hvad der sker. Og der viser det sig, at de har ramt patruljebasen. Og den er hårdere hak, fordi det kunne lige så godt have været også på en anden patruljebase. Alle patruljebaser blev ramt på et eller andet tidspunkt. Og vi havde jo en granat, heldigvis ikke en high explosive, men sådan en dart-type, der går lige igennem urummet, mens jeg står deroppe. Krig er ikke pænt. Krig er noget skidt. Og det er også derfor, jeg er til, har det rigtig godt med, at jeg kan veksle mellem mine soldateropgaver og mine opgaver for Udenrigsministeriet, hvor jeg kan komme med ud i genopbygning, som er tilfredsstillet på en helt, helt anden måde. Altså, det kan godt være, at de får den ørefilm, men vi er også med ud og hjælpe med at bygge det op igen.